jeg er i gang med at lave et juletrack, og jeg er meget sent ude, men det har ligesom været noget, jeg havde lyst til her. Jeg har hørt tracket lige en jul i radioen, og det har altid været det med yndlingstracks, og så tænkte jeg, at jeg skal sgu da lave et julenummer. Så, men hvis det når at blive færdigt, så når det bliver færdigt, så kommer det ud. Men på den anden side, hvis det ikke når at blive færdigt i år, så kommer det næste år. Men jeg er i hvert fald i gang nu, og så hold øje med det inden for de næste par dage. Det kan være, der kommer et juletrack for mig af.